Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps din, Anser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bak petersen Velkommen til anden sæson af Paps Anser, en podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret i samarbejde med papskog.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger til dit næste brætspil. Mit navn er Christian Bak petersen og med mig i studiet i dag har jeg Morten Greis yep. og Peter Brix. Hej! Og i denne episode, der skal vi kaste os over øh, pointsalatbaren og øh, blande og blandt andet kigge på den tyske designer Stefan Feld, som jo om nogen er øh, blevet synonym med den her type types spil, eller den her scoringsmekanisme, eller hvad. Vi kigger på det selv lige om et øjeblik. Men inden vi går i gang, så skal jeg lige høre. Vi er jo først sådan lige for nylig gået i gang med 2020, og hvad er jeres mest spillede spil så so far? Hvad med dig, Morten? det er Mythos Tales, jeg har haft op og vende før. det er det her Cthulhu-udgave af Sherlock Holmes Consulting Detective, som jeg havde i en gruppe. Vi spillede det for et par år tilbage, og så blev vi som ligesom afbrudt af et Legacy-spil, og et Legacy-spil, og et tredje spil, og Time Stories og lignende. Men nu har vi besluttet os for her i 2020, at nu skal det rundes af, så nu spiller vi simpelthen de sidste par sager, og det er nok det, som jeg her i optagende stund har fået spillet mest her i 2020. Og vi er enige om, at det er Consulting Detective med Cthulhu. Ja, lige præcis. Det er det, der. Fedt. Er det er det er det, er det, er det, er det, så godt, som, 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 du huskede det, efter det nu er fundet frem igen og, og skal køre, køres værdigt? Så glæder jeg virkelig til den store finale? Er det på pand <laughs> Pandemic Legacy-niveau? Nej, det, det, er ikke Pandemic Legacy-niveau i den her scene. Altså det, er jo, altså, det er jo... ikke nær så godt som Sherlock Holmes Consulting Detective. De, uh, consult consulting Detective er som deduktiv oplevelser det er lidt stærkere designet, lidt federe, men det er hyggeligt at sidde med Cthulhu-mytosen og på den måde kunne have at sige, ah, det er den her historie, det er det her, øh, det universet. Altså man kan trække den her metaviden ind, som er ret fint, øh, og det synes jeg er ret fedt. Og så har vi jo, hvad skal jeg sige, også nogle bonusmekanikker i mythos Tales, som hæver spillet op over dem øh, ind i Consulting Detective. Jamen, jeg kan huske, da vi da vi snakkede om det første gang, der var jeg i hvert fald også øh, rimelig stolt på konceptet, så, øh, så jeg glæder mig til at høre om finalen. yep, det skal du nok få, når vi når dig til. Der er lige et par sager tilbage. Fedt. Peter, hvad med dig? Hvor, øh, jeg ved ikke, har du? Øh, jeg ved både dig og Morten, havde travlt i december, har jeg også travlt i januar. Og du har for travlt til at spille brætspil? Desværre ja, jeg har faktisk kun spillet brætspil én gang i hele januar, <laughs> men øh, en en en, fre, en fredag aften efter arbejde, hvor vi så er der sådan noget spillet, øh, vi spillede en del spil, men øh, det vi spillede mest, og det synes jeg er meget passende lige at, at tage nu, det er, vi spillede øh, AEG AG sidste års spil, der hed pointsalat eller Point <laughs> Man skulle næsten tro, vi havde sigt det. det er godt ramt. Ja. Og vi, vi, lige inden vi gik i gang, der sad vi og snakkede om, at det jo faktisk var et af de spil, som var vildt hypet på sidste års Essen. Altså, folk stod virkelig i kø, og det var sådan et, kan I skaffe det, kan I skaffe det, og folk kom løbende ind i, i hallerne for at finde det. Men øh, ja, er det godt? Det er et virke, virkelig, virkelig fint spil. Altså, det er øh, super, super simpelt et lille kortspil. Der er en øh, masse kort, som har grøntsager på den ene side, og har regler på den anden side. <laughs> øh, så starter man med at, lægge dem, med at lægge dem i tre bunker, hvor der ligesom er de her, øh, hvad hedder sådan noget? Øh, der er måder at få point på, når spillet er slut på den ene side af kortene. Og det er ligesom den side, der vender, øh, vender op ad i bunkerne, og så flipper man dem ud, og så er der grøntsager på den anden side. Øh, og når det er din tur, så må du enten tage én regel eller to grøntsager. Øh, og, og reglerne er så sådan noget som, jamen du får to point for hver øh, guldrod og fire point for hver øh, løg, men du får minus øh, fire point for øh, hver brødkål eller det kan være sådan noget, for hver sæt af noget får du point. Eller det kan være, den, hvis du har flest af øh, løg, så får du syv point. Eller hvis du har flest i det hele taget af alle grønne sager, får du point. Hvis du har færre, så... Det er super kogt ned på et spil, der tager 10 minutter. Ej. Og det er rigtig, rigtig fint. Øh, og det er sådan et, hvor man har spillet det, og så tager man lige en gang til, og så tager man lige en gang til, og så spiller man aftenens store spil, og så tager man det lige en gang til. Ej. Og så spiller man et eller andet, og så tænker man, skulle vi gå hjem, eller skulle vi lige tage en gang til? Jeg har øh, vores, vores indkøber ude på arbejdet, som har købt det her hjem, øh, sagde, at han spillede det 17 gange den første dag. Han, <laughs> han, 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 havde blevet præsenteret for det, fordi det bare var sådan et, Nå, men det, det tager jo kun lige 5 minutter. Vi kan lige, ah, så lige 10 minutter mere, og så lige, ja. Så det er rigtig, rigtig godt lille, fin film. Og Jeg er klar, den. pænt meget salat. Og pænt meget salat. Okay. Og er det noget, kan man, kan man få det? Fordi som sagt, på Essen, der var det, der var det udstølt, før man havde noget at blink. Kan man, kan man, nu er der kommet ro på, kan man komme ned og få, hente et, et spil pointsalat et eller andet sted? Altså, det ryger ud i butikkerne, så, så altså hurtigere, end, end det kan komme til landet. Så Morten er nok virkeligheden klogere til at vide, om der stadigvæk er nogen. Lige nu kan jeg ikke øjne nogen eksemplarer nogen steder. Det, uh... ah. Mine distributører meddeler i hvert fald alle sammen, at de har udsolgt af det, så, så der er ikke rigtig really noget at skaffe hjem stadigvæk. Okay, så... Øh... De ryger også ud af butikkerne lige så hurtigt, som de kommer, kommer ind. Yep. Okay, jamen det borger jo også på en eller anden måde for kvaliteten. Okay, fedt. Hold øje derude. Yes, jamen det jeg har spillet mest er en gammel trauer. Jeg har sikkert snakket om det før. Det er Rainer Knitscher, det er Ingenious, og det er i e Travel Edition, som jeg spiller med, med mit yngste barn. Vi har fundet det frem igen og det er stadig et øh, kæmpe hit. Og så klart er det de spil, der er, blevet, der, der er bedre af, at man kommer det ned. Fordi det er jo bare det, er det der super enkle abstrakte, hvor man sidder og skal skabe linjer og striber på sådan en masse hexagonfelter med forskellige typer farver. Og altså, hun er... Skal lige regne efter, hvor gammel er hun? Hun er seks <laughs> og kører, og kan sagtens spille det øh, fint på niveau med mig. Og det er bare, altså, det er et virkelig, virkelig godt spil. Klassisk, klassisk knitser. Ja. Fedt at høre. Men det så skal vi jo i dag snakke om en anden tysker. Vi skal snakke om Stefan Feld, tysk designer og lidt af et Eurogame-ikon. Han har i optagende stund to spil på Boardgame Geeks top 100, og hele 11 spil blandt sitets 500 højest rangerende spil. Det er ikke dårligt. Men Morten, hvad tænker du på, når jeg siger øh, navnet Stefan Feldt? Så tænker jeg, udover en meget høj skadefyr, så tænker jeg øh, tysk Eurogame, om uh, omtrent så tysk Eurogame, som det kunne vi. <laughs> uh, så, so, so det er sådan typisk et eller andet med mid europæiske middelalderbyer uh, i, i spilnavne, alvorligt udseende mænd, der kigger ud over uh, tåret, eller på anden vis ud over landskabet. <laughs> sådan meget traditionelt, lidt sådan lidt dæmpet spraglede farver, ikke sådan voldsomme temaer, det er sådan, hvad skal jeg sige, det, er nærmest det lidt visuelt her. Og så, hvad skal jeg sige, og så en masse sådan mekanikker, altså en masse med at flytte rundt på en masse små papbrikker, øhm, placere nogle kort, flytte rundt på nogle træbrikker, øhm, avancere sine brikker på forskellige øh, linjer, lister, tabeller. Så, så, der, er, så, så det, er en, det er en masse forskellige mekanikker, jeg sidder som regel og med, når jeg spiller et uh, Stefan Feldt-spil. Um, så avancerer jeg min skibe her, jeg flytter min romerske legion af herovre, jeg manipulerer uh, templerne herovre, bygger på Rom hernede. Så, så noget med en masse forskellige mekanikker, en masse spil i spillet, så at sige. Ja. Yeah. Og hans, hans, hans største, den mest klassiske spil, øh, det han er mest kendt for, det er det, der hedder Castle Burgundy. Ja. Yeah. Og det var jo i sin originalversion version øh, forholdsvis grimt. Eller i hvert fald utrolig kedeligt at se på. <laughs> og så kom der en frisk version her sidste år, yep. som var grim på en helt ny måde. De havde kigget på det og tænkt, mm, det kan vi... Nu, nu pepper vi det op, og så bliver det grimt på en helt anden måde. Yeah. Men et, et virkelig, virkelig fint spil, som handler om jo at udbygge sine, sine områder i, øh, i, ja, præcis som du siger, i Frankrig en gang i middelalderen. Jeg har spillet det en hel gang, mm -hmm. og er, er ret stor fan af det. Ja. Det kan virkelig et eller andet, og det har, han har jo flere gange, så laver han det der med, at, hvor han bruger, bruger terninger som en ressource, eller måden, der bestemmer ens actions på, alt efter hvad man har rullet, eller hvad for nogle terninger, der ligesom er tilgængelige. Og det er jo, det, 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 kan han i hvert fald også. Så der har du ret i det der med, at han, han kan jonglere meget med forskellige, øh, forskellige mekanikker. Ja, fordi det er noget, det, jeg synes, der er nemlig interessant, uh, særligt for Carstus Bøkkerne, men også nogle af de andre titler, som bruger og bor og lignende, at det er den der brug af terninger, hvor terningerne, hvad skal jeg sige, det fungerer ligesom, når du trækker et kort fra en tilfældighed, en stærk tilfældig kort, at det ikke, hvad skal jeg sige, det er at rulle højt eller lavt på en terning, det er mere det, du bruger terningen til at generere et et rum, hvor med du agerer indenfor. Ikke? Altså, det synes hvis du ruller uh, to og fire i i Carls fordi i Carls sidder vi med hver vores spilleplade, og repræsenterer vores lin, og så i starten af tur ruller alle spillere deres to egne terninger, og så bruger man resultatet af de to terninger til at finde se, hvilke områder af brættet kan jeg interagere med. Det, øh, som en 2 og en 4, jamen, så kan jeg altså interagere med område 2 og 4 på det fælles bræt, en mellem os til at hente ressourcer. men det er også nede i min eget fyrsted, der kan jeg interagere med felterne 2 og 4 og sætte brækker ind på dem. Så på den måde så bruges terningerne ikke til at rykke 1-6 felter frem, hvor 1 er et dårligt antal felter, og 6 er et rigtig godt resultat, men, øh, men derimod til at vise, hvilket rum arbejder indenfor, og det giver en anden måde at bruge terninger på, fordi der i den henseende ikke er et dårligt resultat, som når jeg, hvad skal jeg sige, i et racing game eller øh, pick up and deliver type spil, hvor man bare skal rulle for at se, hvor langt man kommer frem, og prøve at komme over modestregen først, og var altid bare gerne vil rulle højt. Øhm, så er det her bare nu rum, jeg agerer ind for, som jeg ruller mod. Ja, og det giver også tit, at han har altså, næsten alle steder en Der er der en eller anden, hvor der er terninger, så er der altid en eller anden måde, hvor du kan tweake terningerne ved hjælp af brug af så har du nogle særlige brækker, der gør, at du må flippe den om, så en 5 bliver til en toer, eller en 1 bliver til en 6 eller du, øh, du, tilføjer to workers i Castle Burgundy, og så kan du tillade dig at gå lave din to om til en fire, eller hive den op og ned. Ikke? Så det, det, der er også helt den der med, at man sådan har lidt mere kontrol over det, ja. hvis man bruger ressourcerne på det, fordi det er jo også den ting, der er i, Stefan, Stefan spil, det er jo tit, at tingene, altså ressourcerne, de er, de er knappe, ikke? Du har meget få actions i Casa Burgundy til alle de ting, du gerne vil. Ja, lige præcis. Det, øh, det begrænser en tur, det er meget lidt, og man, det, vil sige, det er meget et spørgsmål om at gøre ting optimalt. Og det synes jeg også er noget, der man genkender fra nogle af de andre, som Trajan og Bruger Bruger. Ja. I Trajan, det, er jeg hentet til lige før med Oldsens Rom, og Bruger Bruger, det handler jo så om nogle paradisiske øer, hvor man så skal optimere sin position og udbygge landsby, klarer sig godt med at indsamle det ene og det andet. Og det der er andet sted gælder om at maksimere sin indsats inden for nogle bestemte områder. Og det gør så meget tight, hvor der virkelig ikke er plads til, hvad skal jeg sige, der er ikke luft i programmet til at gøre ting der. Nej, og til det, altså det der med, at jeg synes også, at min oplevelse er, at i spil som Carlos Burgundy og, og Bor Bor, som jeg også har spillet, og også i, øh, i hans øh, uh, spil, som som for øvrigt måske tager prisen. Altså, jeg har spillet en del Eurogames, men prisen for mest kedelige kopper. Ja, yeah, det er altså, fantastisk. Den er, den er, den er sådan en granit grå baggrund, og så har den jamen, arh, men, de der folk, der bryder den. Altså, det er så håbløst en tegning. Og tydeligvis en, en, en gut, der godt kan. Altså, det er fordi han ikke fordi, at ham, der har tegnet de der tre romer, han ikke er kompetent. Men holy smokes, de ser helt galt ud. Og så den der ej, det er så kedeligt, det i spil. Det er helt ufatteligt. Og, og det er jo så interessant. Hvad er det for en opgave, man har stillet den kunstdrikker? <laughs> kan du lave noget med nogle romer, der ser ud, som de keder sig lidt? Skal ikke inspirere folk til noget? Hvad skal jeg helst sådan gabe lidt, når man ser din tegning? Kan du lave det? Ja, ja. ja det er så. Og, og også når man åbner æsken, altså komponenterne er også helt... <laughs> de er sådan lidt farvekodet, og, men også bare sådan lidt grumset og mærkelige og ikke særlig pænt. Ja. Men det er sådan et fint spil, der er under. Yep og det er meget sjovt, ikke? fordi det er det eneste brætspil, den her øh, person har, har ligesom lavet kunst til. Og det er det første billede på, på vedkommendes hjemmeside, som ligesom er stor, stort format, det her billede. Og så er der bare alle de andre billeder, der er på den her hjemmeside, er bare så pæne og stemningsfyldte og <laughs> altså, det må næsten være en art direction. Mm. Gør, gør, lige, gør, lige, noget med nogle folk, der ser ud som om, de keder sig. Ja, yeah, og så skal de, har de sådan nogle lidt mærkelige ansigter også. De ser også lidt, lidt cartoonish, men stadigvæk kedeligt. Og ikke så, ah, det er virkelig mærkeligt, over. Mm. Og det, det, er synd, fordi det er faktisk et virkelig fint spil. Jeg har spillet det her for nylig, og det har nemlig også sådan lidt... Uh, sådan lidt tile laying, sådan lidt, Og så en, vælger man de tiles, man placerer ned i sit grids, sådan lidt Tetris-style, og hvor man gælder om at ramme jeg kan ikke huske, om man har seks, ja, de har vel 10 rækker, sådan et 10 gange 10 grid, og så gælder det om at få ting, der ligesom matcher på kryds og tværs, og hver, hver linje i gridet fra højre til venstre, eller op fra ned, hvis du kan få placeret nogle særlige, hvis du kan få placeret nogle hønsegårde, eller nogle, øh, nogle bagerier i nogle, så giver det nogle forskellige point, og så spiller de fint sammen, øh, og har sådan lidt, og når man vælger, så er det lidt ligesom i patchworks, når man kører rundt på sådan en, en en cirkel, hvor man kan rykke til højre og venstre, og så må man tage de, man lander på. Virkelig, virkelig fint spil, men goddammit, mm. det er altså ikke 6. Nej, og det, et eller andet sted, synes jeg, det, er jo, det er jo tilbagevendende uh, ting med, ved, hans spil. Altså, jeg ved ikke, om det er også, hvad skal jeg sige, om det er en uh, ting fra, fra Stefan Fels side af, men fordi Rigtig mange af hans spil får jo det samme visuelle udtryk, selvom de forskellige forlag, der står for dem, ikke øhm, ja. er. som er jo fra Queen Game, hvis jeg husker ret, øh, ser omtrent lige så kedeligt ud. Øh, Bruges øh, ser heller ikke specielt fascinerende ud. Øhm, eller Jorvik fra Pegasus spide Altså, det er nærmest som om, at Stefan Feldt har, jeg ved ikke, om han har sådan en stab af kunstnere, som han siger, hvis nogen skal udgive mit spil, så skal jeg så bruge deres kunst. Ej, det er så ikke sådan, det hænger sammen, men man får bare det indtryk nogle gange, når man sådan kigger lidt på og siger, der er en rød tråd, hvor jeg nærmest visuelt kan sige, altså, ligesom, hvad skal jeg sige, at det her det er et Stefan Feldt-spil, nærmest bare på artworket. Ja. Det er ikke 100% konsekvent, akkurat falder lidt udenfor, men, men altså, det er nærmest sådan et eller andet sådan man frise niveau af ensartet. <laughs> <laughs> og der, det, er, det er de tre Stefan Felt der står der og fylder. <laughs> ja, faktisk, jeg tror faktisk, at det, et af dem, jeg har stået, det det, der hedder Strasbourg, som er sådan et, øh, som er også er fra Pegasus, er jeg ret sikker på. Det har faktisk øh, lidt, øh, der er gutterne, der står på de er faktisk lidt peppy, og den er, kassen er blevet lilla, og bordet er også ret, ret frisk, synes jeg. Og også et, lidt en overset Stefan Feldperle, synes jeg, som har nemlig noget, noget, sådan noget area control, area majority og noget tiling og sådan noget. Men ja, temaet det er stadigvæk forskellige typer købmænd, der skal sig ind på de bedste pladser og sælge deres ting i byen. Og hvis man så kan ligge op af en katedral, så er det ekstra godt, fordi så kommer der flere, flere kunder. <laughs> men altså. <laughs> For nu dvæle en lille smule ved forsiden til det der kappedil. Øh, ja. øhm, nu, nu sidder jeg med et billede af forsiden foran mig og et billede af, af det her øh, færdige stykke artwork, som den her kunstner, der jeg er et nærmest ikke til at udtale navnet på, Lalanda Rushka har lavet. Og på brætspillet, der har de... Vi skal nok tage, lægge det her billede ind i shownoterne øh, på, på papskubber.dk podcast, men på, på, på der er de simpelthen taget, og så har de bare lige sagt, øh, alle farver, den tager vi lige ud. <laughs> det er nemlig meget, meget gråt. <laughs> det, det, er meget godt, og den, og den rigtige billede, der har de sådan, de har lidt rødme i kenderne og der er sådan nogle farvestrålende blomster bag ved dem, og ja. det er bare alt sammen blevet, de har bare taget en slider på farve, og så har de bare sat... Ja, vi går jordfarver. Jordfarver, det er det, det, er brætspillerne vil have ja, præcis. i 2018. Det er den dengang, altså det var også fordi, nu spiller sig i gamle dage, ikke? Altså i gamle dage, hvor verden sort-hvid, ikke? Um. <laughs> <laughs> det er rigtigt det kan jeg, jeg kan simpelthen ikke huske Morten altså, det er før min tid <laughs> Peter, Peter er født øh, tre år efter gamle dage <laughs> <laughs> i modsætning til Morten og Christian <laughs> cool jeg øh, altså skal vi lige tage et nogle andre ting som jeg synes også er sådan klassisk for Steven Feld. det er det der med at, at der er få actions men, men mange muligheder og at det tit synes jeg er flowet i spillet er, er interessant fordi at man får opbygget de der synergier hvor man får lov til at lave flere actions. For eksempel i Bora hvor du kan få nogle folk til dine paradisiske øer, som tillader, at du kan bruge dem til at køre nogle af de actions, som du ville kunne have gjort for terningerne i stedet for. Det vil sige, hvis du får nogle folk til at køre, så kan du faktisk få lov til at bruge nogle terningressourcer, uden at bruge dine terninger, og så pludselig så begynder det faktisk at kunne spille. Så derfor kan jeg egentlig ret godt lide det samme i Castle Burgundy. Jeg kan godt lide flowet i ret mange af de her Stefans fællespil, med at, at, det bliver, det intensiverer, man får flere muligheder undervejs, men sådan er det selvfølgelig, så er der mange spil, der, der er sådan, at, at når først spillet ruller under en, så, øh, så sker der mere. Men ja, altså, jeg synes, det Jeg, jeg tror, du har fat i noget der, fordi at, hvad skal man sige, mange spil af øh, den sådan europæiske eller Eurogames-traditionen har jo den der form for engine building, hvor man prøver at få nogle ting op, og man starter med, at man har en action, så bliver det lige pludselig til to, til fire, til otte. En eller anden form for eskalering. Uh, vi har det jo også i Lords of Waterdeep, for eksempel, ja. som også starter med bare et par agenter, og der sker så lidt i ens tur, og lige pludselig, så ruller bolden, og man kan have en hel masse ting. Og det har vi et eller andet sted også i Stefan Feldt, men der hvor jeg synes, Stephen Stefan Feldt er et eller andet sted adskedet fra flere af de andre, det er, at det er mange forskellige typer af... Altså, det, det er det, jeg prøvede at sige i starten der med, at det er mange små spil. Der er mange forskellige typer mekanikker, ikke? Altså, hvis jeg spiller et Agricola, så føler jeg lidt, at det er den samme type mekanik, jeg sidder med hele vejen igennem spillet, ja. med at øh, flytte mine familie med, og mig ud og gøre nogle ting, så bygger jeg min gård op, så har jeg nogle kort, jeg prøver for at spille, der giver nogle bonusser. Men det er lidt det samme sæt af mekanikker, jeg sidder med hele vejen igennem, eller hvis jeg spiller Terra det er lidt det samme typer af handlinger, jeg gør, mens hvis jeg spiller i øh, Amerigo, eller Trajan i Sardis, eller Bor så synes jeg, at det er pludselig nogle forskellige typer af mekanikker, jeg sidder med. Eller det spiller i hvert fald det et op i nogle sekvenser, der giver mig et fornemmelse af, at det er forskellige mekanikker, jeg sidder og leger med. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk en god point. Og det her, alle de her små mekanikker, som tit ender med at give point, de leder jo tilbage til det, vi snakkede om i starten, ikke? som hedder poingsalat, mm -hmm. som jeg har ladet mig fortælle i Tyskland, bliver kaldt feltsalat. <laughs> Så man kommer nok ikke udenom det, når man snakker om Stefan Fæld som designer. Og Peter, skal vi lige konceptet poingsalat, mm -hmm. ranker du det? Er ordet poingsalat positivt, negativt eller et neutralt term? når du tænker på det? Ja, jeg tænker det ikke som værende sådan et, et, et nedsættende term, men øh, i researchens afsnit kan jeg se, at det gør folk på internet virkelig, virkelig, virkelig som et nedsættende term. Så, så, så der må jeg jo nok indrømme, at jeg tager fejl. Der er sådan nogle, der er sådan nogle meget fine tråde inde på, inde på Dice Towers forum på Facebook, hvor det er sådan er sådan noget græns... Altså, dem, der er milde, kalder det somewhat nedsættende, og dem, som øh, virkelig elsker... Øh, elsker pointsalat, de kan virkelig rulles ud om, hvorfor det er et nedsættende ord. Så, så det er vel nedsættende, når folk kan blive sure over det. Jeg ved det ikke. Jeg, jeg, jeg tænker det ikke som en negativ ting, det må jeg sige. Det er måske ikke min yndlingsgenre at spille, at alt, hvad jeg gør, giver mig point, og på den måde får alle folk mange point hele tiden. Men øh, sådan er det så meget. Ja, jamen det er også lidt det, jeg tænker, fordi øh, Morten var jo også lidt inde på det der med i, i de små spil, ikke? Det der med, at mange ting giver point, det giver mange muligheder inden for, øh, for strategi, og det tænker jeg jo i hvert fald i en del spil kan være en positiv ting. Altså for eksempel når jeg spiller altså både når jeg spiller øh, Castle Burgundy, eller når jeg spiller bor, bor, så sidder folk tit og spiller og bygger meget forskellige små ø-samfund op, eller øh, deres... Øh, rækkefølgen af, hvornår de, de går efter skovdrift, eller hvornår de begynder at installere for at køre på deres marker i Carlsberg, uh, i det er altid meget forskelligt. Og det der med, at, at der er forskellige taktikker, hvad siger I til det? Altså, er det et, et plus eller minus for dig, Morten? Oh, altså, ja. ja. Det var et ledende spørgsmål. Hmm. Ja, altså, hvad skal jeg sige? Jeg kan godt lide, at der er forskellige mekanikker i, i, i spillet. Jeg tror, det, jeg, hvad skal jeg sige, hvor jeg bliver utilfreds med det, det, øh, det, er, hvad skal jeg sige, hvis en, en mekanik tvinger mig ud på et track, som jeg så skal blive på. I bor bor for eksempel, der er det jo, hvad skal jeg sige, der er forskellige strategier, man kan forfølge, men når man først vælger en af dem, så skal man helst få makset maximeret eller makset ud på det track, man følger. Man kan ikke sprede sig ud og tage lidt her, lidt der og så videre. Man binder sig et eller andet sted og siger, okay, nu skal jeg ud, og jeg skal sætte mine ressourcer ind på. Jeg skal nå i bund af det her track, for hvis jeg ikke når i bund af det her track, så får jeg ikke point nok ud af det her, så får jeg ikke maksimeret mine effekter ud. Og det gør, at du ikke har den der sådan, øh, fleksibilitet til at justere dit spil undervejs og sige, ah, der dukkede lige en mulighed op, den vil jeg lige forfølge og skifte øh, gear og gå i en ny retning. Og jeg kan godt lide spil, hvor jeg, hvad skal jeg sige, kan reagere på ting, der sker i spillet, og gå i forskellige retninger og sige, jeg ja, optimerer lige herovre, eller hov, nu, nu venter nogle kort her, eller ruller en terning, der er åbnet for et ny, nyt område i spillet, det vil jeg lige forfølge. Hvor, hvor et spil, hvad skal jeg sige, hvor visse spil bruger øh, er nok det er eksempel, hvor jeg mest kommer i tanke om det. Øh, Tapestry muligvis også, faktisk, som ikke er et sted for et øh, Men det er et spil, hvor jeg ligesom skal maksimere noget ud, koste hvad det vil. Og lige på den punkt, der er det altså mindre glad for, øh, for det her sådan, sortiment af mekanikker, øh, hvis der ikke er fleksibiliteten til at gøre forskellige ting og gå forskellige retninger undervejs i spillet. Ja, og der vil jeg sige, der, nu nævner du Bor og, og det, det synes jeg, der synes jeg, det er en, en, en virkelig god pointe, fordi at når man spiller Bor Bor, så kommer der, jeg kan spiller man over spiller man over seks runder, eller det er der omkring i hvert fald. Mm. Og hver eneste runde, så kommer der nogle nye, øh, der kommer nogle nye øh, workers, der kommer nogle nye mænd, der kommer nogle nye kvinder, der kommer nogle nye mål op. Og noget af det, der giver rigtig mange point, det er at nå de her mål. Men alle de her mål, og hvad for nogle type af de her workers, der kommer op, er helt random. Det vil sige, der kan faktisk godt dukke nogle fede muligheder op, men fordi, som du siger, hvis man nu har dedikeret sig til, til et eller andet, så kan man godt bare måtte sige, jamen så må jeg sige nej tak til de her fede workers, som ellers kan noget, har en fed spilfunktion, eller kan nogle seje ting, men jeg har jo lidt lukket ned for den her, det her perspektiv af, af pointscoringen og spillene. Og det er rigtigt, der synes jeg måske, at, at du har ret, at der kan, der kan, det godt virke begrænsende, i hvert fald i bror og, mm. og Og, det er lige inde på det område der, at når, hvad skal jeg sige, når spilmekanikker fungerer på den måde, så er jeg mindre glad for dem. Jeg synes ikke, jeg oplever det samme i... Øh i Castle's Burgundy, og det er nok også derfor, at den er rated så meget højere, også på Borghæm Gigantage. Øhm, fordi der er forskellige ting, jeg kan jagte. Der er ikke det samme ud, store udvalg af mekanikker, men der er stadig nogle af dem. Og jeg bliver mindre hårdt straffet for at forfølge forskellige ting, eller sige, okay, nu gav tærningen mig det her, og der ligger de her handelsvarer her. Så gør jeg det her, så forfølger jeg det her spor, eller skifter de retning en gang. Men det der med, også det der med, at der netop er mange forskellige muligheder, det kan også er min oplevelse, at det også nogle gange kan lukke ned for, at hvis nu to spillere spiller den samme taktik, så kan det godt være, at den anden spiller får lov til at stikke lidt af på det andet track. Der er for eksempel oplevet af, i et spil og også, hvor man jo en af måderne, at man kan score rigtig mange point tidligt, det er ved at have, have flest folk i, i templet. Mm. Få fyre nogle folk deroppe. og så fik jeg fordi de andre spillere og koncentrerede sig om deres engines et andet sted, så fik jeg lov til at have mine folk stående i templet og kontrollerede det i fem ud af seks runder, og det gav mig urimelig mange point. Men hvor de andre ville på en eller anden måde skulle sige, at de skulle tage et bevidst valg og forsøge at få sparket Christian ud af templet, men det ville koste så og så mange actions og ville sætte dem tilbage, fordi jeg nu havde fået mine to folk til at stå derop. Mm. Altså, så kan det også godt lidt det der med, at, at det kan, hvis nogen folk kæmper om en type ressourcer, så kan, kan en, en anden spiller godt lidt få fripass. Yeah. Og igen, jeg siger, det, det er jo ikke nødvendigvis det er ikke kun Stefan Feldt, der lider, lider under den slags øh, kingmaker eller øh, får lov til at stikke af, fordi man får til at køre det eget show. Men, men det er i hvert fald markant i nogle af spillene at, at sige, ja, i Carlsen Burgundy, hvis, hvis de andre lader dig score alle forerne til din kæmpe store mark, mm. så får du altså mange point på det. Yeah. Og der ryger du ind i den der netop noget politik omkring spillet, hvor der er sådan, hvem skal ofre sig for at en ben for den spiller, der står foran? Fordi skal det være dig, eller skal det være mig, der hindrer Peter i det her? Ikke? Skal jeg ofre en tur, eller skal du ofre en tur? Øhm, kan vi begge to enes om at ofre en tur? Øhm, og vil det tab af en tur fra hver af os? giver os nok i forhold til, at Peter så får et forspring turmæssigt. der, er nogle, ja, der noget interessant politik om spillet, som jeg ikke altid synes er sjovt, fordi det, det, rammer et, et metaområde af spillet, hvor man er nærmest inde og forhandler om, hvem der offrer sig for... Altså, hvem tager suboptimale træk for at genere en anden spiller, for at vi for de andre spillere igen kan stå stærkere. Ja, præcis. Og når man, sidder og engine builder, ikke, så er der jo ikke noget værre end at skulle bruge sine sparsomme ressourcer på noget, der ikke er optimalt for ens, ens eget maskineri. Lige præcis. Når der kan komme sådan en hel meterspil i, at man ikke vil sidde lige foran den bedste spiller bord. Ja. ja. Og der, sidder er, jo også, der er jo tit... Øh, I mange Stefans er der jo også noget med, der er lige præcis, at, at, den der first player token, hvor man får lov til at vælge først, den er, den, er, den er, mere kostbar end i så mange andre spil, hvor det tit kan betale sig at sidde i baghånd så er det skisme, altså den, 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 er, den er eftertragtet i, i de fleste Stefans spil, Altså det er fandme fedt at kunne vælge først, når, når der bliver lagt nye tiles ud, eller, eller terningerne skal, skal, skal vælges. Mm. Mm. En anden ting, som jeg også tit er, når, man, når der bliver snakket pointsalat, det er, at når alt giver point, så giver det også tit nogle ret tætte spil og nogle interessante endgames. Hvordan har du det, og du behøver ikke snakke felt her. Hvordan, Peter, hvordan har du det med, at, at der bliver scoret mange point til sidst, og på mange forskellige måder? Jeg hader det, hvis det er de andre. Jeg elsker det, hvis det er mig selv. <laughs> Ej, jeg, jeg synes, altså man, der er nogle gange, de, det er specielt de her spil med hemmelige goals, kan irritere mig. Hvor at man, man har siddet, og specielt de første gange, man spiller spillet, og der, man ikke rigtig ved, hvad alle de her hemmelige mål er. Og, øh, man har siddet helt og spillet, og det har været super tæt spil, og så lige pludselig så er der en, der vender kortet til sidst. Jeg får forresten to point for hver gang, øh, for hver ressource, at jeg har liggende foran mig. Og så får han 40 point, og så sidder man bare der tilbage med den der følelse af, at nå, jeg synes måske egentlig, at det gik meget godt, men det gjorde det jo så ikke. Og det var sådan en, åh, jeg, jeg synes, det er en øvefølelse. Jeg synes virkelig, det er en øvefølelse. Det er, øh, ja, jeg kan ikke lide det. Nej, altså det kan jeg godt følge fordi den, altså den oplevelse er også frustrerende. Og ellers er det lidt... Hvad skal jeg sige utilfredsstillende eller uheldigt, at man er nogle gange med de her spil her nærmest Altså, nødt til at spille dem fire gange bare for at se. Altså, at have det første spil for at se, når det er sådan det hænger sammen. Ikke for at lære reglerne. Det kan jo mm. really også være det. Men nogle gange bare for at se, hvad, hvad betyder noget her? Fordi den sidder jeg nemlig også med i en del spil, hvor siger, Nå, nu skal jeg vælge mellem syv forskellige hack actions her. Jeg skal ud af noget af det her. Jeg kan ikke overskue følgerne endnu, før i virkeligheden vi har spillet det her til ende, og jeg spiller det en gang mere. Uh, og Netop, hvad jeg skal jeg sige, hvor vi jo ofte er en institution, hvor vi kun har begrænset tid til at spille de samme spil flere gange, så bliver det så meget mere frustrerende, når man siger, at nu vil jeg blinde og se, hvad der sker, fordi jeg kan ikke rigtig væge me altså træffe meningsfulde valg endnu. Nej, og, og, og jeg har det præcis på samme måde, og, og jeg har øh, stadig en lille øh, bitter, bitter smag i munden fra, øh, fra mit spillet spil, som var, øh, var Gaia Project, som også ligger i top 20. Board jeg tror det er nummer 15 eller sådan noget, ikke? som er et, et spin-off til, til Terra Mystica-serien, som jeg ved ikke, har I spillet, har I spillet Gaia Project eller Terra Mystica? Terra har jeg spillet, men uh, jeg har ikke okay. uh, prøvet Gaia Project. Okay, det er i rummet. <laughs> det er i rummet. Fedt. Hvor jeg, altså, jeg havde aldrig spillet det før, og vi spillede det fire mand høj, og jeg synes egentlig, at det er jo, altså, jeg kan jo godt lide sådan noget med uh, uh, rumraser, der har særlige evner og uh, kan score på forskellige måder og sådan noget, ikke? Og jeg synes egentlig virkelig, at jeg fik mine rumvæster til at hoppe rundt, og jeg havde vildt mange folk, og jeg kontrollerede de her planeter, og jeg, jeg, minede, og jeg høstede penge, og alt gik rigtig fint. Og så gik der hverken værre bedre. Jeg var, måske, var jeg måske 20 eller 30 point foran. Og så var der lige præcis, nej, men så var der endgame scoring, og så var der bare, når men der er også nogle point herovre fra, der var også nogle point herovre fra, man kan også lige veksle penge til det ene og det andet, og så lige pludselig, så blev jeg indhentet af en spiller, men det, der var mest irriterende, det var faktisk, at de to andre spillere, som kom 3 og 4, de havde begge to spillet spillet før. Og det var tydeligt på dem, at de ikke følte, at de havde spillet optimalt overhovedet. Mm. Altså, det havde ikke rigtig kørt for dem. Og alligevel så lå de lige røven af mig. Og det sagde, ah, man jeg synes bare, jeg havde gjort alt rigtigt. Og det, det så vildt godt ud indtil endgame scoring. Og så sluttede de sådan en 5-7 point efter mig ud af ja, få en scoring på for sådan en 70-80 stykker eller sådan noget. Det var sådan lidt, ej, når I ikke engang har gjort det umage, så skal I ikke ligge så tæt på. Så er det bedre, at I lå bagud, hvor det så ud, som vi gjorde, indtil vi pludselig både fik point for det ene track og det andet track, og alt kunne veksles. Det var sgu lidt... Uh, altså, det, det, var ikke engang anden, det, var ikke, det var ikke det her tab, der var irriterende. Det var, at, at, de der folk, der ikke rigtig følte, at gøre havde gjort sig umage, eller det var gået godt, at de lå så tæt på mig, fordi alt gav point. Ja, og det er et sted nok i virkeligheden der, hvor kritikken mod, hvad skal jeg sige, det, man kalder poingsedat, kommer ind, ikke? at, eller rettere, når man bruger poingsedat som et negativt udtryk, det er jo netop den der med, at uanset hvad du gør, så giver det point, så du skal bare flytte rundt på dine brækker, og, og så når du skulle nok op og er tæt på at vinde, uanset at at alt, hvad skal jeg sige, at der, der bliver ikke bedønet for at lave et godt træk, der bliver bedønet for hvad som helst, og det er den negative side af poingsedat et eller andet sted, ikke? At hvad, du, hvad, end du gør, ikke, så, vi, så vi alle vinder. Ikke? Altså, alle, hvis du er med, jamen, så får du en guldstjerne. Ikke? Um, ja. Du får ikke for kvaliteten af det, du gør. Du, gør bare, altså, du får bare for at være der. Og, og et andet sted, lige præcis der, der kan jeg også godt forstå frustrationen. Omvendt så har jeg det også, at den, opvejer, hvad skal jeg sige, i hvert fald når det fungerer godt, så løser det for mig et andet problem, nemlig den der med, at der er spil, hvor jeg sidder, og når man når en sidste tredjedel af, visse Eurogames og andre, hvor der er sådan et, vil du tage det valg, der giver, vil du tage det træk, der giver dig tre point, eller vil du lave en sjov manøvre ude på brættet, flytte på nogle ressourcer, købe noget ekstra, ikke? Der sådan et, jamen, så tager jeg det træk, der giver ja. tre point, så tager jeg det træk, der giver tre point, så tager det træk, der giver tre point. Og, jeg har siddet, øh, altså da jeg spillede Everdale, de sidste 4-5 ture i, da jeg spillede så, sådan et, jamen, så tager jeg pointfeltet igen. Jeg tager pointfeltet igen. Jeg tager pointfeltet igen, ikke? Og, og, så bliver du altså... Og det er der, hvor man kan sige, okay, men det her spil betyder mig for at jagte nogle bestemte mål, og nogle gange så er det bare pointtrækket, der er det fede mål i Everdale, og det er sgu kedeligt. Um og, det, der har jeg det sådan lidt. Og så, så er det lidt sted rart, hvis et spil går ind og begynder dig for at lave et fedt træk, og siger, okay, det var ret fedt, at du lige omsatte de to ressourcer, som gav dig det her ekstra træk herover, så du kunne avancere herover og frigøre den her ressource her og, tage et, og spille et ekstra kort for din ja, hånd. Og det får du point for. Hvad siger du, Peter? Har du også, har du også haft nogle øh, folk, du er blevet indhentet af, som, øh, som har bidt dig og bidt sig fast? Ikke nogen sjove historier, tror jeg. <laughs> det er, der, <laughs> <laughs> det, det, er bare mig, der er bitter, ja. tror jeg. Det, det, det behøver vi ikke dvæle for meget ved. Okay. Nej, altså jeg tror, jeg havde en lignende uh, Christian med uh, med Tapestry, som jeg nævnte ja. tidligere. Det var Jason Stegmeyers uh, i Civilization-spil, hvor den, uh, den ene spiller, hun havde scoret alle sine point aktivt undervejs på pladen, så hun havde et kæmpe forspring fra, fra os to andre, og det havde jo sådan en frustration, fordi det var første gang, vi spillede, vi sådan lidt, kan vi vide, hvor mange point, der kommer i endgame? Vi ved det ikke. Har vi nogen smule chance for at vinde? Altså det har en demoraliserende effekt, hvilket særligt for min ene uh, modspiller havde det, at hvis man bliver demoraliseret, så begynder man at spille mindre effektivt. Spiller man mindre effektivt, så, man, så scorer man færre point, så yes. ryger mere bagud og så videre. Og, altså, det, det der er der en nedgående spiral der. Og jeg, ja, og jeg havde sådan et, nu sat sig på uh, endgame-mål, og så må vi håbe på, at jeg får point nok. Og, og så må du simpelthen sats på at spille i blinde, så at sige, håbe på, jeg ved ikke, hvad det her giver, jeg ved ikke, hvad det her giver, men nu flytter vi bare ud og håber på, at endgame-scoringerne kommer til min fordel. Um, det gjorde de så også Og havde det ikke lige været for en af de andre spillere Der de havde brugt sin næst sidste action på At spænde ben for mig for sjov skyld ah, så, ha, urimigt, urimigt. så havde jeg indhentet jeg faktisk Og røg, kun tabt kun med to point Så det var, sådan, det var stadigvæk en, en fin anden plads Det var jeg glad for at også sådan Havde du ikke lige gjort det her Så havde jeg muligvis rykket ind på en okay. forhånd. Okay. Jeg tror, vi, vi, vi begynder at starte at os op af en, en, en episode om, uh, om urimelige medspillere, men det kan være, det, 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 tager vi en anden dag. Ja. <laughs> det er et godt afblikket. kommer i, uh, uden, uden, at nævne navne, så bliver det et godt. Afblikket. Det kommer, det kommer i uh, show notes. Det. Nå, Peter, synes du det, Peter? <laughs> der bliver folk nævnt med, med ja. navn og link til Board Game Geek profil <laughs> oh, <ja. Nå>. øh. <laughs> oh, Jeg tror, vi er ved at have, have noget inden, og jeg tænker, så vil nogle andre spil, hvor jeg også lidt har oplevet det der med, med hvad hedder det, pointsalat. det er i, i en anden højdespringer, den der hedder uh, Civilization-agtig spil, der hedder Concordia, der synes jeg godt nok også, der er rigtig mange point ude på brættet. Og Grand Austria Hotel, synes jeg også lidt har det der, men det er måske igen det der med, at man har mange forskellige taktikker, man kan gå efter, og der er forskellige ting, der scorer point ude på brættet og sådan noget. Fint spil begge tog, men der er skidt mange måder at score point på. Ja. Jeg, ja. jeg fik brød Concordia også, ja. Russian Railroads. Russian Railroads. også, ja. Det er igen meget de der Eurogame-ting. Okay. <laughs> ja, I Russian Railroads får du blandt andet point for ikke at være først. <laughs> nice. Det var sådan en... Nå, jeg fører ikke. Jamen, så får jeg lige nogle point. Og der er også det der spil, med, der foregår ved fransk hof. Nu kan jeg ikke huske navnet, hvor man med, kardinal, hvad skal jeg sige, mens kardinal Richelieu er ved magten. Um, og han står så på pointtavlen som, uh, som en brik, styrer så at sige. Og så gælder det om ikke at rykke foran ham, fordi så har man ligesom hævdet sig selv for meget ved hoffet i kongens øjne. Så, så derfor er sådan lidt, det gælder hele tiden om at være så tæt på, men ikke at den brik, som spillet har som pointbrik på pointavlen. Det er faktisk det er en meget elegant mekanik. Meget sjovt tænkt også. Nå. Men lad os sige, at det var slutningen af den her runde øh, point- og podcast salat næsten vegetarisk udgave af Papsnenser. Find links til spillene, vi har nævnt, og tidligere episoder på papsnenser.dk eller www.papsko.dk podcast Og del gerne dine meninger om designer Stefan Feldt og eller pointsalat med os på Facebook. Er det et positivt, negativt eller helt neutralt ord? Husk, at du kan støtte papsnenser på tier.dk, hvor du også kan være med i lodtrækningen næste gang, vi udvælger en lytter, der kan vælge indholdet af en bonusepisode af papsnenser, som er gratis for alle. Vi har nummer tre på beding. Hver en krone bliver brugt til at forbedre den podcast og sprede budskabet om vores fantastiske hobby. Du kan finde Papsnenser på iTunes, Spotify, Podimo, eller hvor du ellers sender din podcast. Og har du indspark til Papsnenser, er du altid velkommen til at sende os en mail på papsnenser Med mig i studiet i dag var Morten Grejs og Peter Brix. Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen og Christian Beckmann. Mit navn er Christian Park petersen og på vegne af Papsnenser skal jeg uddele point for flest ressourcer, bedste landopråder, der støder op til vand, bedste skovområder, der støder op til bjerge, færrest kører på marker, flest penge, de vækstes 3 til 1, bonus tiles, hemmelige bonuskort, diamanter, højst basen på Og så selvfølgelig den hemmelige gamebonus for flest heste.